I dag vil jeg gerne prøve at give et tip, hvordan man kan slå sin driver lidt bedre, eller i hvert fald ramme den lidt bedre på slagfladen. Hvis der man har en tendens til at være lidt over det hele, så har jeg en øvelse, der formentlig kan forbedre den lille smule. Hvis der du ikke bruger driveren, så sørg for at få noget professionel hjælp for det, fordi det er et sindssygt vigtigt værktøj, når det kommer til, at vi gerne vil få en god start, når vi står på teeboxen. Til den her øvelse, der har jeg et headcover, som jeg placerer for en højrehånds golfspiller på højre side af bolden. Herfra der lægger jeg driveren ned, lige præcis så den lige kan være der for headcoveret. Og så er det egentlig bare at slå til den.